Goddag, mit navn det er Hans Barlak. Jeg har de sidste 8 år været borgmester i Greve Kommune. De konservative har været garant for en rigtig god økonomi. Vi har i min borgmestertid gået fra en 20. plads til en 3. plads som landets billigste skattekommune. Vi er ikke berøringsangste over at samarbejde med de private firmaer, og det gør vi i stor grad, hvor det giver mening for Greve Kommune. Vi har en meget høj udligningsfællesgrad, og det er vi stolte af. Vi har jo en rigtig god økonomi i Greve, og derfor kan vi jo fortsat have fokus på skoler, daginstitutioner, ikke alene fysisk, men også indholdsmæssigt. Derudover har vi en rigtig god plejehjem i Greve, vi har jo lige bygget et helt nyt, så der er meget kort ventetid på at få en plejehjemsplads. Vi er en grøn kommune med en god og en flot strand, og det særpræg, det skal vi bevare. Vi er også energi- og miljøbevidste, og vi mener, at energirenoveringer er en rigtig vind-vind-situation. Her er Greve Kommune gået foran, og vi skal fortsætte. I min borgmestertid, der har vi investeret massivt i idrætten, og det har vi gjort, fordi det giver god mening, og fordi det holder os alle sammen godt i gang. I Det Konservative Folkeparti, der dyrker vi friheden. Og det kan godt være, at du ikke vil stemme på Det Konservative Folkeparti, men gå hen og stemme.